Så skal vi til det igen, mine damer og herrer. Vi skal ramme player ratings på United-kampene. Ikke United-kampene i Premier League, og måske også Champions League. I hvert fald de United-kampe, jeg ser. Jeg ser så mange United-kampe, jeg kan. Jeg ser nok ikke United, FA Cup osv. Det er ikke altid lige, jeg kan svinge mig op til det. Men der er det semifinalen, finalen, et eller andet. Ikke? Men vi rammer i hvert fald player ratings på United, Tottenham. Og ja, velkommen til det her. Det bliver psykotisk. Det her, det bliver vildt. Det gør det, ikke? Det gør det, baby. Og vi har den lige oppe, så der er så, altså Højlund er her ikke, men det er heller ikke relevant for en spiller. Vi starter med Bruno Fernandes. Mine damer og herrer, Bruno Fernandes, han misser en 100% chance i dag, og han er bare generelt dårlig, Bruno. Han er generelt dårlig. Han har selvfølgelig ikke nogen angriber, han kan spille den ind til. Han laver en okay aflevering ind til Rashford, men ja, Bruno i dag, det kan max blive en træer. Han sætter ikke rigtig en fod rigtig i dag. Han laver et fint indlæg. Bruno, så har han et spark på kassen. Men en pinlig optræden for som anfører for United. Der skal der altså leveres mere. Det skal der. Han slår ud med armene. Han er opgivende. Han inspirerer ikke holdet. Han gør ikke holdet bedre. Han brokker sig bare og er patetisk. Så ja. To gode aktioner. Han havde et godt indlæg til Rashford. Det var god og et spark på kassen. Det var udmærket. Nu er det så, altså han misser et hovedstød, altså en halv meter for, en meter for mål, for eksempel. Ja, virkelig, virkelig dårligt. Patetisk af Bruno. Det må vi erkende. Varane, det er sådan set okay. Det er sådan set okay, Varane. Det er udmærket. Han gør det så godt, han kan, Varane. Han gør det så godt. Han har også nogle situationer, virkelig, virkelig svære situationer, hvor han kommer ud af den. Han gør det så godt, han kan, Varane. Han gør det så godt, han kan med de holdkammerater, som han nu engang har. Det er meget, meget skidt, og ja, han bør skifte Saudi-Arabien, men Varane, han bør komme ud af det her helvede så hurtigt som muligt. Det bør han, Varane, så hurtigt som muligt, bør han komme ud af det her helvede. Shaw fortsætter, ligesom sidste uge. Shaw fortsætter simpelthen, eller det er den her uge, ligesom sidste kamp, han fortsætter simpelthen sin pinlige optræden. Han kan ikke på venstrebakken, han er langsom, han er gammel, han er træt. Han har intet kvalitet. Han kommer aldrig til at spille for det engelske landshold igen, hvis han gør så også afgivet det. Fuldstændig smadret. Sjov. Elendig. Lad os bare få Malaysia ind. Når han er skadet, så kan der i hvert fald komme et eller andet ind på venstre i parken. Han er ekstremt ringe. Han er ekstremt ringe, Luke Shaw. Og det har han sådan set været i alt den tid at spille for Manchester United. Jeg var hype, dengang han blev signet for Southampton. Det er mange år siden. Der var han virkelig, virkelig hype, Luke Shaw. Men han har aldrig slået igennem i Manchester United. Og i dag var endnu en patetisk og endnu en patetisk forestilling fra Shaw. Rashford, han er jo på toppen jo, og der kan han ikke spille, og derfor så kommer han ned på et 1-tal. Hvis man kunne give minus 1000, så vil Rashford få det. Rashford bliver straffet af Ten Hag. Han skal spille på venstrekanten, Ten Hag. Rashford kan ikke spille på toppen. Det kan han ikke finde ud af. Han kan legit ikke spille. Han kan legit ikke spille på toppen Rashford. Det kan han ikke. Han kom ikke frem til noget i dag. Der var en halv chance, hvor han sparkede på kassen, hvor han tog loppet ind over mål. Men udover det, nul gode aktioner for Rashford in the final spil. Han missede et gratis mål, hvor han skulle have hættet den ind i et nemt hovedstød. Så ja, Rashford, mine damer her, 1. Det er simpelthen den laveste karakter. Og det er også, det, han bliver også straffet af Ten Hag. Han skal spille på venstre kanten, hvis United overhovedet skal vinde flere kampe i år. Det må vi indrømme. Eriksen, han kommer ind i stedet for Mount. Virkelig ved dårlig præcision, Eriksen. Laver inden det godt. Han er langsom. Han kan ikke presse. Ja, altså Eriksen, det er jo også en fejlsigning for United. Det var selvfølgelig fint nok at få ham ind i sæson nu, hvor man kunne få ham gratis. Men han har ikke noget power i benen. Det eneste, han kan, det er, når han har bolden, så kan han spille den lidt rundt. Men det kan han ikke engang mere. Du ved hvad? Så det er ikke sin sidste sæson i United, det er det. Hvis, så snart der kommer en ny træner ind, hvilket jeg håber, der kommer en ny træner ind rigtig, rigtig hurtigt, så, ja, så kan du ikke have Eriksen, for han kan jo ikke løbe, han kan jo ikke spille mere, vel? Så ja, Eriksen, virkelig, virkelig dårlig, lige står som sjov. Patetisk er Eriksen, ikke? Og ja, McTominay spiller ikke. Og dagens bedste mand, igen, det var det også sidst, Onana. Ja, han fik ordet sidst, 6-tallet til Onana, synes jeg, han gør det glimrende. Han er rigtig god med fødderne. Fine redning under. Han er
Ja, han kan ikke gøre noget mål, nogen er. Han gør det glimrende. Det må jeg sige, men det er ligegyldigt, hvor god mål man er, når de holder lort. Så ja, Onana kommer derop. Det er en stor upgrade for De Gea. Det må vi sige. Han var lige ved at lave en assist, faktisk, til Garnacho i dag. Så ja, han er god, Onana. Det er han, men ja, han må savne Inter, for Inter har i hvert fald et hold. Inter har i hvert fald hold, der ved, hvordan de gerne vil spille. Spillerne kan ikke spille her, som Ten Hag gerne vil have det. Det kan spillerne ikke. Spillerne kan ikke spille, som Ten Hag gerne vil have det. Fordi det er fuldstændig urealistisk, at de her spillere skal spille på den måde. De bliver nødt til at spille lidt mere simpelt, og så kunne køre bolden rundt bedre, i stedet for en eller anden mærkelig vanvittig pæn, han har på midtbanen. Han sejler fuldstændig Ten Hag. Han skal fyres. Han er helt så god, Ten Hag. Det må vi sige. Med Tommy ikke på banen, Fred er der ikke mere. Lange er der ikke mere. Dialog er der heller ikke. Maguire er der ikke. Jeg kan ikke rigtig finde en ordentlig liste, vel? Det kan jeg ikke, vel? Så ja, det er fint af det her. Sancho i dag igen. Ligesom Rashford, han kommer ind, bidrager ikke med noget, ingen driblinger, intet. Han prøver, altså både Rashford og Sancho, de prøver hele tiden at sætte manden af en mod en. Det bliver de nødt til at være med at prøve at spille bolden i stedet for, fordi der er ingen af dem, der kan sætte en mand. Så ja, Sancho kommer ind, desværre viser intet. Jeg synes, at Sancho skal starte inden i næste kamp. Så kan det være, at han i hvert fald kan noget, Sancho. Han er meget bedre end Garnacho, for eksempel. Og han er også bedre end Anthony. Så ligegyldigt hvad, så synes jeg, at Sancho skal starte ind i næste kamp. Enten højre eller venstre side. Og så må han... Så må vi se, hvad han kan med hans driblinger, hans udfordringer og så videre. Det må vi se. Det vil være meget bedre, end det, vi har set de første to kampe. Martinez, han bliver dårligere og dårligere for hver kamp. Det er det. Han startede sidste sæson rigtig, rigtig godt. Men nu er han en alibi-spiller, og ja, jeg vil egentlig hellere have Maguire starter ind i midterforsvaret lige nu, end Martinez. Han viser ikke noget. Han er dårlig. Han er langsom. Han er ikke sikker på bolden. Han kan ikke. Han er virkelig, virkelig dårlig for tiden, Martinez. Det må vi sige. Den her sæson, de første to kampe, der har det været en skændelse. Han er elendig pt, Martinez. Sæt Lindeløf ind, et eller andet. Få Maguire ind. Fuck mit liv. Jeg gider ikke se på Martinez mere. Det gider jeg ikke. Hold da kæft, hvor er han dårlig. Martial kommer ind til sidst med sidste 5 minutter, så det kan vi ikke bedømme. Bissaka i dag, jeg synes, han gør det glimrende. Han gør, hvad han kan i defensivt. Det gør han, Bissaka. Han redder flere grimme situationer, Bissaka. Så han gør det okay. Men igen, så han kan godt få 5-tal i dag, Bissaka. Det synes jeg godt, vi giver ham. Men han bliver nødt til at... Altså, han er jo ikke en Manchester United-spiller. Vel, altså, han kom fra Crystal Palace, hvis nok ikke. Og ja, han er en Crystal Palace-spiller. Det er det, han er. Han er ikke god nok til at spille i Manchester United. Det er han simpelthen ikke. Han er simpelthen ikke god nok til at spille i Manchester United med dem her. Det er han ikke. Men han holdt i hvert fald en egen ind i kampen i et stykke tid med hans aktioner. Casemiro, han er færdig på topplan. Det er han. Sidste sæson kommer han ind god energi. Men i år, første kamp, var han elendig mod Wuhan. Det var lidt bedre i dag, men ikke meget. Han er tæt på det tal. Han har hovedstødet som et farligt hovedstød, og det er det eneste, han har i dag. Det er den eneste fod, han sætter rigtig i dag, Casemiro. Så det er max i total, han kan få i dag, Casemiro. En skændsel, fuldstændig patetisk dårlig, Casemiro. Og det er jo ham, man skal sætte sin lid til, sammen med Varen, som er det mest erfarne 5 Champions League med hvad hedder det, 5 Champions League, man har med den eneste med vinder mentalitet på holdet. Der forventer vi mere af Casemiro, men lige nu, der svigter han holdet fuldstændig. Fuldstændig. Ikke? Dalot kommer ind, de er ligegyldige spillere. Han kan ikke noget ligegyldigt, han kan få 2'er. Ligegyldige spillere. Ikke noget potentiale i Dalot, han kan ikke blive bedre, end han er. Han er patetisk, han er elendig. Og han burde jo starte inde i forhold til Bissaka. Fordi han er bedre offensivt, men han slet ikke opgaven voksen. Så ingen grund til at se på Dalot. Lad os lige tælle her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ikke? Og mange spillere kommer i dag. Ikke? Vi skal have 13. Ja, vi skal have 14, fordi vi bedømmer ikke Pellistri og Martial på de sidste 5 minutter. Vel? Så lad os se, hvem vi mangler. Pellistri. Så har vi har Mount tilbage. Ikke? Lad os lige tælle igen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ikke? Så vi har lige et par stykker tilbage. Vi har Mount tilbage. Og vi har Anthony tilbage og Garnacho. Mount, han er måske den dårligste United-spiller, jeg har set nogensinde.
i kæmpe flop på midtbanen. Om det er hans skyld, eller om det er Ten Hag, der spiller ham. Ten Hag har en drøm, som ikke kan lade sig gøre med Mason Mount. Sætter ingen fod rigtigt på midtbanen. Det er altså det gratis at spille med Mason Mount på midtbanen. I starten af kampen prøver han at presse lidt. Han prøver at løbe lidt med Mason Mount. Men det er det eneste, vi har set fra Mason Mount. Kæmpe flop, og ja, som sagt, jeg har ikke nogen forventninger til Mason Mount. Og det kan man se, hvorfor de sidder og griner over i Chelsea, at man har betalt så meget for Mason Mount. Altså, og så han har fået syvtallet også Mason Mount. Du ved, syvtallet legenderne, ikke? Ronaldo, Beckham, George Best, Cantona. Du ved, de store gutter i United. Legenderne, de store navne, det har han altså fået Mason Mount. Og det klæder ham altså ikke, at han har fået det. Det klæder ham ikke, at han har fået det. Og det er bare med til det er bare med til, at han ikke kan spille. Du ved. Fordi han er ikke god nok. Men det er han ikke god nok til. Mason Mount lige nu, måske den dårligste United-spiller, jeg nogensinde har set. Altså, Maguire er klasser bedre end Mason Mount. Det er der, vi er. Og det er altså den eneste nye tilføjelse, der kommer ind på midtbanen. Og det er jo ikke godt, hvis man er, ja, hvis man har børneniveau, som han har. Så det er patetisk. Anthony, mine damer og herrer, det er også et. Det må vi sige. Han har et skud på stolpen. Men udover det, ingen gode aktioner, offensivt, prøver at drible, prøver forskellige ting. Han arbejder okay hårdt ned i banen, men når han skal noget, han har ikke nogen driblinger, han har et træk ind til venstre, han kan ikke noget. Han burde koste 10 millioner i stedet for 100 millioner. Der er ingen fremtid i den her mand, og jeg er sikker på, hvis der kommer en ny mand i der, som der forhåbentlig gør, så sælger man Anthony her til 50 millioner til en eller anden klub, og så siger man, ved du hvad, nu skal vi altså have noget ordentligt på den højre kant, fordi at der er ikke fremtid den her mand. Sidste år, der gik det lige, fordi at der kørte kontramaskinen varm med Rashford og så videre. Men i år, der virker kontramaskinen ikke, og når han skal til at spille fodbold, det kan han ikke, Anthony. Han er virkelig vildt dårlig. Han arbejder hårdt, men ud over det, så kan han intet. Han skal ud af holdet så hurtigt som muligt. Garnacho, også i dit tal, han prøver på venstrekanten, men han er ung, Garnacho, så han har selvfølgelig ikke niveauet. Han ved ikke, hvad han skal. Han prøver lidt på venstrekanten, men han kan ikke spille bold. Han kan ikke spille fodbold. Han kan intet andet end at løbe. Ikke? Og han er jo ikke engang halvt så god som Rashford på venstrekanten. Vel, så det er Garnacho ud af holdet, og så kan Garnacho komme ind, når der er 15 minutter tilbage, 20 minutter tilbage, et eller andet, så kan man komme ind og få noget friskhed i benene ind. Men han skal aldrig starte igen. Aldrig nogensinde starte igen. Det skal han ikke. Det må vi erkende, Garnacho. Der er han simpelthen ikke god nok til at spille i Manchester United. Ikke? Så 5 hernede, 5, og så 1, 2, 3, 4. Det var de 14 spillere, der var på. Det var de 14 spillere, der var på banen. Ikke? 11 plus 3. Ikke? Der var 16 inden, men vi bedømmer ikke Pellestri og Martial. Så ja, det er sådan, det ser ud i dag, mine damer her. Det er sådan, det ser ud, og det er, jeg har nok været for venlig med nogle af de her karakterer. Det er så dårligt, det er det her, og aller nederst i minus 1000, der har vi Ten Hag, som stiller op sådan her. Du kan ikke stille med Rashford på toppen. Du kan aldrig starte med Garnacho, det er han ikke klar til. Så det du gør, det er, at du sætter Rashford ned på venstrekanten, så har du i hvert fald en eller anden form for trussel. Ikke? Så tager du Anthony ud, så smider du måske Bruno på højre kanten, så tager du Mason Mount op her, og så får du måske McTominay eller Eriksen ind her, så du i hvert fald kan spille bolden lidt bedre rundt. Du bliver nødt til at hænge, hvis det er de eneste våben, som sidste år, at du har Rashford på kontra. Det bliver du nødt til at hænge. Så ja, han bliver selvfølgelig ikke hjulpet af, at holde under skade, og han ikke har Harry Kane og så videre, men altså, når han så sidste, hvad hedder det, kamp, hvor dårligt det var mod Wolverhampton, og i dag var ikke en bedre præcision end mod Wolverhampton. Det var det ikke. Og så taber man selvfølgelig. Så ja, Ten Hag klules min name her, og han bliver fyret rigtig, rigtig snart, hvis han fortsætter med det her lort. Det må vi erkende. Ingen til at tro, det er en egen hold. Det er det ikke. Spillerne er dårlige, spiller ikke noget selvtillid, og Ten Hag har virkelig, virkelig tabt sulten. Det er ikke, fordi man taber, men det er måden, man spiller på, og det er måden, man stiller op. Mount, det her er fremmelæme. Rashford er fremmelæme. Garnacho, han er selvfølgelig ikke god nok. Det er han selvfølgelig ikke god nok. Vel, Anthony, han kan ikke spille. Vel, så ja. Det må han gøre bedre til Hag, det her. Det må han gøre.
Fordi ellers så, så bliver jo nej, altså, ja, så bliver de altså, ja, mellem 10 og 12 United, og så bliver han selvfølgelig fyret. Så jeg tror, at vi er inde i, at Ten Hag godt kan blive fyret før jul. Fordi der er ikke nogen nedre grænse med det her United-hold, efter de første to kampe, vi har set, hvor de har skabt 0 chancer. De første to kampe. Og de blev spillet ud af banen i begge kampe. De var heldige med, at Wolverhampton ikke fik straffe. United skulle have straffe i dag. Ja, der var kæmpe straffe. Det var der. Men selvom man ikke får straffe, så skal man lige vinde kampen og være bedre end Tottenham. Det skal man lige være bedre. Eller i hvert fald, så spiller man 1-1 eller et eller andet, så er man hurtigt videre, så får man 1 point på en, på en svær udebane. Okay, det kan man leve med. Men man var ikke i nærheden af noget som helst. Det var man altså ikke. Er du enig med player rating, så skriv det ned i kommentaren, Beppe. Det er jo en egen hånd, mine damer og herrer. Det er til rollerne. Der er intet fremtid i det. Man skal have en ny træner ind, så man i hvert fald kan spille en eller anden form for fodbold. For det her, han prøver til en hark, det er... Ja, det er helt vildt. Han prøver, jeg ved ikke engang, hvad det er, han prøver på med den her midtbane. Jeg ved ikke engang, hvad han prøver på med den her midtbane. Men det er den dårligste midtbane i Premier League lige pt. No joke. Der er det her den dårligste Premier League. Der er det her den dårligste midtbane i Premier League. Skriv, hvis du er enig i mine predictions, og så lad os blive ved med at lave predictions på, på United kampene i Premier League, ikke? Og nok også Champions League, hvis vi ser. Men United kampene, vi ser, dem laver vi predictions. Den laver vi player ratings på. Hold da kæft, det er dårligt, United hold. Lige nu, en dårligste hold i Premier League, det er Ten Hag, først og fremmest, der skal kigge på, hvordan må han stille op. Den må han stille op. Ikke? Altså, jeg kan stille bedre op end Ten Hag. Ikke? Det kan jeg. Og det, han levede på sidste sæson, Ten Hag, han levede på Conte, han levede på en Rashford, der var crack, der var helt syg, ikke? Måtte levere varen. Og nu er der ikke noget, der virker. Og nu ser man, hvorfor. Så ja, Ten Hag bliver fyret, inden den sæson er færdig. Det er 100% med dem her. Som sagt, skriv, hvad du er enig i. Skriv, hvad du er uenig i, mine damer og herrer. Ses på ringen.